Altså, der var nogen, der tog videoer, hvor de sad og lyttede til min sang, og så gjorde de sådan, som om, at de skulle knække sig og sådan noget. Og jeg sad bare sådan, hvorfor? Jeg hedder Albert Heath, og jeg har lavet sangen Video. I 7. sætter jeg mig ned, går ind på en side, der hedder SoundCloud, og der havde jeg så lavet en sang, en rigtig sang, og det var min første. Altså, jeg havde selv lagt vokaler på, så begyndte folk så at høre det lidt og sådan kommenterede på det og sådan noget. Altså, mine venner, de var sådan, de sagde, det er fedt, men det skal de sige jo. Og sådan alle de andre, sådan, jeg ikke kendte, nogen mange, rigtig mange, der gik i klassen over mig, de begyndte bare sådan at fucking hade mig, og bare, øj, det er ham der laver dårlig musik på SoundCloud, og sådan noget. Der var bare rigtig mange, der ikke kunne lide det, kan jeg huske. Video, det er en break-up-sang. Sangen, den er baseret på sådan, de der følelser, man bare har, når man har været igennem et break-up. Jeg var meget den der klassens nørd, der sad med høretelefoner på og sin iPad og sad og lavede musik. Og jeg har altid været sådan boldmongol. Jeg var mega dårlig til sport, mand. Jeg havde ikke en chance ude i skolegården, når jeg prøvede at gå derud. Altså, så jeg kender godt den der følelse med, at man godt kan lide en, men det kan ikke lade sig gøre at få noget med den person, fordi hun vil hellere have en anden en, der er populær. Og sådan. Er det alt, hvad du gider? Du taler ind og ud af de samme monologer, men nu jeg ikke, hvad du siger. For du er så fucking kold, man skulle tro, du var oktober. Mit liv er som en video. Mit liv er som en video. Jeg har lavet en sang på et tidspunkt, som jeg havde sendt til en af mine venner. Og så havde han så sendt den der sang til Chief One. Og jeg vidste jo ikke noget om det. Jeg sad bare derhjemme. Jeg sov sikkert eller sådan noget. Så en dag efter, så havde Chief One så bare sådan svaret ham og bare skrevet sådan, wow, det er fedt. Kom over i mit studie på onsdag. Og jeg var bare sådan, hvad? What? Jeg var vant til meget hate, og så lige pludselig, at Chief One kan lide det, jeg laver, det er jo sådan mega mærkeligt, synes jeg. Jeg synes, det er fedt, at jeg sådan blev ved, tror jeg, fordi jeg var virkelig ked af det, og jeg overvejede at lade være med at lave mere musik til sidst, fordi folk, de havde det så meget, men jeg er bare glad for, at jeg blev ved med det, og jeg sådan stadig kan gøre det i dag. Der var en af dem, som der havde hadet mig meget for min musik. Han skrev til mig på Messenger sådan, hey, skal vi lave en sang sammen? Sådan, hvor man bare sidder sådan, hvad? Hvorfor skriver han det? Det er sådan en fed følelse på en eller anden måde, fordi at man har sådan været sådan lidt ked af, at de havde det en før, og nu er det sådan, nu vil de godt lave en sang med en, så det er sådan, så kan man bare være savage og så bare lade være med at svare.